I Bestseller er vi omkring 250 medarbejdere, der arbejder med IT. Det gør os til en af de store IT-arbejdspladser i Danmark. Vi har lokationer både i Brande og i Aarhus, hvor vi sidder i nye lokaler nede på havnefronten. Faktisk lige få to nu. I IT er vi organiseret i Plan, Build, Run. I Build er vi lige nu lidt over 100 medarbejdere, men vi er travlt. Dennis, kan det være, du lige gider prøve at se på noget herovre? Samtidig er vi i IT ved at skifte liga for at kunne understøtte forretningen bedre i konkurrencen mod de dygtigste globale modevirksomheder. Derfor har vi brug for endnu flere kræfter og talentfulde kollegaer med Superliga-potentiale. IT Build er Bestsellers centrale udviklingsfunktion, og vi udvikler alle virksomhedens IT-løsninger i tæt samarbejde med forretningen. Vi arbejder med teknologier som blandt andet Microsoft, Java, SAP og leverer til hele værdikæden, f.eks. butik, logistik, indkøb og alle vores brands i hele verden. Med masser af projekter og et projektbudget på over 50 millioner er ambitionerne helt klare. Jeg er teknisk ansvarlig for vores systemer i Bestsellers butikker, og i øjeblikket arbejder på nogle rigtig spændende projekter, såsom betaling med mobiltelefoner og mobile kassesystemer. Jeg har valgt at arbejde i tøjbranchen specifikt, fordi jeg synes, at IT inden for tøjbranchen er sådan lidt mere friskt i forhold til mere traditionelle IT-virksomheder. Som ny i Bestseller IT, der kommer man hurtigt ind og får nogle spændende og udfordrende arbejdsopgaver, som gør, at man kan udvikle sig både på det professionelle, men også på det personlige plan. Jeg håber, du har fået lyst til at være en del af en af Danmarks mest innovative IT-arbejdspladser med stor potentiale og klare ambitioner. Så hvis du er ekspert inden for dit felt, ambitiøs og god til at samarbejde, så har vi ledelsen, udfordringerne og kollegaerne til at gøre dig endnu bedre.